Wir legen los hier. Junge, was schreist du so da? Okay, das geht's zu der. Was ist los? Ich dachte, du bist nicht mehr. Okay, no kamera, let the yellow. Fucking fed. Ja. Jeg hader bare de der rygten laver hver gang den skifter retning. Ja. Det er fucking sketchy. Altså er det mest hader det, fordi det gør dig nervøs, faktisk? Bare fordi det er for sketchy. Ja, okay. Så det gør det også. Ja. Det husker jeg heller ikke, den gjorde så meget. Nej, hvad sagde du? Det var det der hak der. Ja, jeg kunne ikke huske det, men jeg er også ligeglad med det. Ja. Jeg husker, jeg sagde, at det var vildt, jeg må filme i Svend Svingeren. Ja. Det er meget mere vildt, jeg må finde det i den her. Er det bedre end 10 timer? Ja, det er det. Er det bedre end 10'eren? Jeg synes, det er bedre end 10'eren. Også selvom vi kører. Ja, den er.